besøgte min skole i dag. Jeg skulle meldes ind, og jeg skulle have fundet en skoleuniform. Og det var ikke helt så nemt, det med skoleuniformen. Der var noget, der passede, og andet gjorde ikke. For eksempel deres bluse, deres skjorte, det passede ikke helt over brystet. Det passede ikke helt. Og neddelen kunne jeg ikke rigtig få på. Så vi måtte gå til en skrædder, en uniformskrædder, og få fat i en større størrelse skjorte. Og de er vist i gang med at få min nederdel syet. Og det er den ældste skole i området. Den er 118 år gammel, mener jeg. Jeg er ikke helt sikker, det er omkring. I hvert fald over 100 år. Og det er også den største. På en årgang er der vist 11 klasser. Det var meget sjovt, at vi sad i skolen. Og rektor kom ind, og en lærer. Sad de og snakkede, og jeg havde min ugasan med mig, min mor. Og de sad og snakkede selvfølgelig på japansk. Og jeg sad bare der, lille fine mig, og kiggede. Og jeg anede ikke, hvad de snakkede om. Jeg kunne høre mit navn en gang imellem, men jeg anede ikke, hvad det var. Og også til skrædderen, der stod de også og snakkede. Og ja, forstod ikke et ord. Så det var interessant, må man sige. Derefter så tog jeg og Okasa til stationen og tog toget ind til Namba. Og der mødte vi hendes ven, Masayo, som jeg skal kalde for Mario, og hendes datter, Yumi. De var rigtig søde. Rigtig søde. De kunne en smule engelsk. Så gjorde deres bedste. Og jeg fik sushi til frokost. Rigtig japansk sushi. Kom vi videre, så kom vi hen til en Osaka souvenirbutik. Hun var åbenbart så, hun syntes åbenbart, det var så sød, at hun ville købe mig noget. Hun købte mig balloner. De skal pustes op, der det er en panda, når den engang bliver pustet op. Og Jotlo og lille panda. Og jeg var sådan, nej, det behøver jeg ikke, det er okay, du behøver ikke købe noget til mig. Hun insisterede på det kraftigste. Hun ville købe mig et eller andet. Så det blev balloner. Og senere kom vi ind i en Studio Ghibli butik. Studio Ghibli. Der var alle mulige ting fra Hayao Miyazaki-film. Det var meget fedt. Og så spurgte Okasa om jeg ville have noget. Og jeg var sådan, det behøver du altså ikke. Og hun ville. Og så kiggede jeg lidt rundt omkring, og så fandt jeg et armbåndsur. Et Totoro-ur. Og det er så fint. Jeg er virkelig glad for det. Men det var ikke Okasan, der betalte for det. Det var Mayo-san igen. Jeg tænker nok, hvorfor jeg har farvet hår. Det er en af reglerne på min skole. Jeg må ikke have farvet hår, så jeg skulle have farvet det tilbage. Og jeg har fået at vide, at jeg skal forberede en lille tale til min skole. Ja, gerne på japansk. Hvor jeg præsenterer mig selv. Panda. Halo.